Tænk nu for eksempel her under den økonomiske krise, hvor alle boligejere har været ude og hænge. Skulle vi så have sat ejendomsskatterne op? Og det er jo det, Ole vil gøre. Nej, i sin plan. Det ved du godt, det er løgn. Det ved du simpelthen godt, det er løgn. Det er decideret usandt. Det ved du godt. Jeg forstår ikke, hvorfor du... det er ordentligt, at vi kan have politiske diskussioner, men at du taler usandt, det synes jeg ikke er pænt af dig. Jamen Ole, vi er da nødt til... Hvor har vi forslag om at hæve boligskatterne? Har vi det? Og hvor står det henne? Ole, det ender... Hvor står det henne? Det ender... Det er hvor altså, står det henne, at SSF vil hæve boligskatterne? Ole, når du... Nu må du svare. Du har påstået, at vi vil gøre det. Så må du vide, hvor har du det fra? Når du ikke... Hvor har du det fra? Claus Hjort, står det nogen steder? Eller er det bare et almindeligt postulat, du lige slynger ud, fordi du ikke kan argumentere? Hvor står det henne? Jamen jeg ved det simpelthen, det her er det for meget, hvis vi skal diskutere økonomi, vi kan være politisk uenige, men du skal, kan ikke nytte noget, at du behæfter diskussionen med usandheder. Claus Hjort Frederiksen. Det er jo bare, altså... Jamen du må være en grund til, at du siger, at det var en fejl, eller også må du redegøre for, hvor du har. Der må være en grund til, at du hisser dig op. Ja, det er fordi det er simpelthen forkert at have en politisk debat på falske præmisser. Vi har en politisk uenighed om nogle elementer, blandt andet om uddannelse, det giver værdi eller ikke gør. Men det her, hvor du bare slynger tal ud, så vi ikke har et eneste sted frem. Claus Hjort Frederiksen, hvor står det, at Rød Blok vil hæve boligskatterne? Hør nu her, når Ole ikke vil redegøre for... Jamen forstår hvor du? Hvor står det henne? Jamen Ole, hvis du kunne... Ja, du har sagt, at vi vil hæve boligskatterne. Hør nu her, Ole, hvis du vil redegøre for, hvad din politik gik ud på, så svarede du på de spørgsmål, vi har diskuteret her. Det gør vi der også. Der er et kæmpe hul i din plan, og du står og snakker. Så siger jeg, at boligskatterne må være en mulighed, og jeg vil gætte på, at det er noget, I diskuterer. Jamen, hvor har du det fra? Hvor har du det fra, Claus? Jamen det er jo sund fornuft, Ole, fordi skat... Det er godt, at du synes, det er sund fornuft, at man skal hæve boligskatterne. Men hvor har du det fra, at vi vil gøre det? Jamen, Ole... Det er simpelthen under lavmålet at diskutere på den måde. Ja, altså det...